Jeg vil sige lidt om, hvad man kan vise, hvis man trækker spørgsmålet om grafisk, at forklare fordoblingskonstanten grafisk. Det var altid en god idé at starte med at tegne en graf. Så gør vi lige. Tegner den. Sørg for at tegne den korrekt. Sådan som her. Altså, lad være med at tegne noget, som ikke kan være grafen for en eksponentiel funktion, for eksempel noget som det her, eller det her. Tegn den korrekt. Så her har vi altså grafen for f af x lige med b gange a i x'te, hvor b og a er konstanterne, de er positive, og hvis det skal være en voksende eksponentiel funktion, så er a også nødt til at være større end 1. Det ved vi godt. Og hvad er nu fordoblingskonstanten? Ja, hvordan kan vi forklare det? Vi kunne jo slå ned på et vilkårligt punkt på grafen her, og se på, hvad er x-koordinaten, og hvad er y-koordinaten. Den kan vi jo kalde for y for eksempel her. Så det her punkt har koordinaterne x, y. Og fordoblingskonstanten, det er den x-tilvækst, altså hvor meget skal x blive større, for at y-værdien bliver fordoblet. Så det dobbelte af y, jamen det må jo være 2 gange y. Så nu kigger jeg på y-aksen her, på værdien 2 gange y. Og ser på, hvad for en grafpunkt svarer det til. Det svarer til det her. Og så er der en x-koordinat her. Og afstanden mellem de her to x-koordinater, vi kan jo kalde den ene for x1 og den anden x2. Den afstand der, det er simpelthen fordoblingskonstanten t2. Så vi kan skrive, at t2 er lige med x2 minus x1. Fordi det er den x-tilvækst, altså når x bliver værdien t2 større, fordoblingskonstanten større, så sker der det med y-værdien, at den bliver fordoblet. Og det er ligegyldigt, hvor vi starter henne. Vi kunne også starte i det her punkt for eksempel og se på, hvornår er y-værdien her fordoblet. Ja, det dobbelte af 2 gange y, det må jo være 4 gange y, altså 2 gange med 2y, og det er cirka heroppe. 4y. Finder grafpunktet, og så viser det sig, kan vi jo kalde x-koordinaten her for x3, at der er altså den samme forskel fra x2 til x3, som fra x1 til x2. Så hver gang x vokser med fordoblingskonstanten, hver gang x-tilvæksten er fordoblingskonstanten, så fordobles y-koordinaten. Så kunne man tag et skridt videre og se på et konkret eksempel, for eksempel. Det var der en mulighed. Lad os se på et eksempel. Ser jeg på grafen for funktionen f af x lige med 10 gange 1,2 i x'te. Det er altså et helt konkret, en helt konkret eksponentielt voksende funktion. Jeg kan se, den er voksende, fordi fremskrivningsfaktoren 1,2 er større end 1. Og hvad ved vi så om sådan en funktion? Ja, vi ved jo, at begyndelsesværdien, den er 10. Det svarer til skæringspunktet med y-aksen, så her har vi altså 10. Og fremskrivningsfaktoren er 1,2, det vil sige, at vækstraten er 20%. 1,2 minus 1, så får vi jo vækstraten, den er altså 0,2 eller 20%, så hver gang vi går 1 frem på x-aksen, så bliver y-værdien ganget med 1,2, og det er det samme som at lægge 20% til y-koordinaten. Så første gang vi tager et skridt til højre på x-aksen, så vokser y-værdien altså med 20%, og hvis 10 vokser med 20%, så bliver den til 12. Så kommer vi op på 12. Hvis vi så tager endnu et skridt ud,
lad x vokse med 1 igen, ja, så skal vi en gang til gange med 1,2. Det vil sige, alt i alt, så har vi jo faktisk ganget med, hvis vi starter her fra 0 og går op, så har vi altså gået 2 skridt hen ad x. X er vokset med 2, og y er vokset med 1,2 i anden. Fordi vi to gange har vi ganget med 1,2. To gange har vi lagt 20% til. Det vil sige, at vi har alt i alt ganget med 1,2 i anden. Og så kan man jo generalisere det lidt og sige, okay, hvad nu hvis vi tager et skridt ud, som er t, altså t, en eller anden værdi, t. Hvad sker der så? Ja, så vokser y-værdien med 1,2 opløftet i t. Det er bare generalisering, når vi tager et skridt af længden 2 ud på x-aksen, jamen så ganger vi y-værdien med 1,2 i anden, og når vi tager et skridt af længden t, t er et eller andet tal, ja, så ganger vi y-værdien med 1,2 i t'ene. Og så kan man jo sige, okay, lad os sige den her værdi, den kalder vi bare et eller andet, vi kalder den for y. Lad os sige, vi vil gerne fordoble den her værdi y. Vi vil altså gerne op til 2 gange y på y-aksen. Herop til. Hvor meget skal vi gå hen af, eller hvor stor skal x-tilvæksten være, for at vi ganger med 2 på y? Det vil sige, man kan sige, jamen hvor stor skal t være for, at 1,2 i t'ene er lig med 2? Men det er jo en ligning, hvor den ubekendte er t, og den kan man jo bede en spejer om at løse. Og hvis man gør det, altså løser ligningen 1,2 opløftet i t er lig med 2, vi bruger solve-kommandoen, ja, så får man, at t er lig med 3,8 cirka. Så i det her tilfælde, der ved vi altså, at når vi tager en, når x får tilvæksten 3,8, ja, så bliver y-værdierne fordoblet. Og det betyder, at fordoblingskonstanten i det her tilfælde er 3,8. Det var sådan lige lidt ekstra argumentation for, hvordan man kan finde fordoblingskonstanten, og at der i det hele taget er en fordoblingskonstant. Fordi det er jo helt specielt, at der er det, der hedder en fordoblingskonstant. Det er kun de eksponentielt voksende funktioner, der har den egenskab, at der findes en bestemt x-tilvækst, som gør, at y-værdien bliver fordoblet ligegyldigt, hvor vi starter fra.